Hej Kasper, her er min analyse af Heavy Agger. Præsentation. Genren i Heavy Agger er dokumentar, fordi filmen er lavet til at dokumentere virkeligheden, og vi får se de forskellige folk, som er med i filmens relationer til virkeligheden. Jeg tror heller ikke, at personerne i filmen har brugt manuskript, udover intervieweren, fordi man vil forsøge at vise virkeligheden så meget som muligt. Titlen på filmen er meget anderledes, og det synes jeg beskriver godt de mennesker, som man møder i Heavy Agger, fordi de også er anderledes og skiller sig ud fra alle andre, fordi de er som de er. Lars Oxfeldt Mortensen er instruktør og interviewer i Heavy Agger, som han lavede i 1985. Afsender og modtager. Afsenderen af filmen var DR, og jeg tror, at målgrupperne af filmen nok skulle være til voksne, men også teenager ligesom os, fordi filmen var lavet, så folk kunne få et indblik i, hvordan de havde det, og hvordan de var med den måde, som de skældte sig ud på fra alle andre. Og børn under min alder er ligeglade med alt sådan noget, så jeg tror slet ikke, at det har været dem, som er målgruppen. Fortællerform. Det, som er karakteristisk for Heavy Agger, synes jeg er den klassiske form, fordi den er klart simpel, struktureret, og filmen havde i perioder en stærk styrende voiceover. Men også den personlige form, fordi instruktøren er selv synlig i filmen. Der er brug af filmiske virkeligheder, filmen har fokus på den personlige historie, og vi kommer tæt på det private liv. Ud af de to synes jeg, at det er den personlige form, som passer bedst. Referat. Filmen handler om en særlig folkegruppe, som lever på Agger. Man hører om deres liv, hvad de laver, hvad de vil i deres fremtid. Man følger 6-7 personer, som alle er en del af den der gruppe, men også nogle af dem er dem fra kirken, som er totalt anderledes fra dem, som hører heavy metal musik. De skiller sig ud, fordi de alle sammen hører noget anderledes musik, går i anderledes tøj og går op i andre ting end alle andre pakker. Filmen fokuserer på den konflikt, der er i det lille samfund, fordi der er en gruppe unge, som skiller sig ud fra alle andre, og det kan folk ikke lide. Så på mange måder mener de, at det er forkert at være anderledes. Tid og sted. Heavy Agger blev lavet i 1985. Filmen foregår i en lille by ude i klitterne, som hedder Agger, som man kan se og få at vide i filmen. Hvordan beskrives tid og sted? De unge bliver beskrevet som en håndfuld unge, som lytter til heavy metal musik, som kan uddøve den værste Vesterhavsstrøm. De unge kan kende sig selv på deres sorte læderjakker og rygmærker. Jeg synes, at det er en meget neutral måde at beskrive de unge på. Det bliver hverken talt grimt om dem, men de bliver heller ikke rost. Byen Agger bliver beskrevet som en meget lille by, hvor stilheden er larmende, hvor ingenting gror, kun en blanding af marhalm og græs. Byen er præget af fiskeri, turisme om sommeren. Jeg synes, det er lidt en negativ måde at beskrive byen på, fordi han siger, hvor ingenting gror. Det får byen til at virke død, synes jeg. Jeg synes, at de prøver at få det til at lyde som om, at byen ikke kan klare sig uden fiskeri, og det får byen til at virke lille og svag på den måde, og ubetydelig. Personer. Anne-Marie og Maria er begge 16. Hver onsdag er der skrækfilm i tv. De går begge meget op i skole, pligter og heavy metal. De skiller sig ikke så meget ud med deres udseende fra andre piger. De synes begge to, at Agger godt kan være lidt kedelig. De er sammen uafbrudt. Når de er sammen, kan de finde på at gå en tur, høre musik, læse en romantisk bog eller spise et eller andet. De går kun med vest og stramme bukser fredag og lørdag. Martin er 17 år. Han kan ikke fordrage skolen. Han arbejder og har en lejlighed sammen med Michael, hvor de spiller kort, drikker nogle øl og lytter til noget heavy metal musik. Martin synes, at Agger er en røvkedelig by. Martin mener, at hans liv handler om heavy metal, og en dag flytter til et eller andet fedt land, hvor der er nogle damer og noget heavy metal. Han vil ikke bare være jord og mur eller beton og passer hele sit liv. Han vil gerne ud og opleve noget. Han vil gerne lære som murer, men ikke hele sit liv. Han har en drøm om at blive verdensmester i boksning. Allen, han er fiskersøn på 18 år. Han arbejder som fiskerpakker om natten. Han kan godt lide at stå foran hans store højttaler og fylde kroppen med heavy metal musik. Michael, han kan ikke lide skolen, fordi den er kedelig. Han har fået 2 advarsler. Han vil gerne gå i skole igen, også selvom at det var kedeligt. Han mener, at skolen kan være god, fordi man kunne gøre alt, man ville. Han kan godt lide hans arbejde som tømrer. De unge mener, at det giver dem en vis selvtillid, fordi de ikke er ligesom alle andre, og de skiller sig ud fra den anden gruppe, så alle de normale mennesker. De er meget forskellige fra andre. De har alle sammen et eller flere idoler, som de ser op til inden for heavy metal. Man møder mange unge gennem filmen, men man får ikke sådan at vide lige meget om alle sammen. Jeg har bare valgt nogen, som jeg synes, man fik mere at vide om. Hvordan virker personerne på dig? Jeg synes, at de er meget troværdige. De ved, hvem de er, og de er ikke bange for at skille sig ud eller være anderledes.
Hvis man var som dem og havde den samme holdning, ville de være meget sympatiske. Men hvis man ikke er som dem, så tror jeg, det kan være svært at komme ind på, fordi de skiller sig så meget ud fra alle andre, og de har deres egen holdning og sådan noget. Argumentation. Jeg tror, at filmens budskab er, at der findes mange forskellige mennesker, og man skal give hinanden lov til at være sig selv, så man ikke skal være bange for at være anderledes. Og så også, at de må være mega kedelige at bo i Agger. Filmen prøver at informere os om de her unge, og at der findes mange forskellige mennesker og former. Det gøres ved, at de viser alle de forskellige former af unge, der er i Agger. Der er dem, som går op i heavy metal, og så er det dem, som synger i kor og ikke drikker eller ryger. Analyse af filmiske virkemidler. Jeg tror, at det er en alvidende fortæller, fordi han sidder inde med al viden om personerne, begivenheder, handlinger og meninger. Filmen bruger indholdselementer interview hele vejen igennem filmen, så man får en masse forskellige holdninger og meninger fra en masse mennesker. Filmen er kronologisk. Man springer ikke frem og tilbage i filmen, men derimod følger man et specielt handlingsforløb. Der er ikke flashback eller flash forward med i filmen. Hvordan er filmens fortælling opbygget? Jeg havde lidt svært ved at vælge, hvilken model der passer til filmen. Men jeg fandt frem til, at jeg tror, det er aktantmodellen. Fordi i filmen er der både en giver, objekt, modtager, subjekt og modstander. Giveren er den, som giver objektet, og det er dem, som har lavet filmen. Objektet er filmens budskab og holdninger. Modtageren er os, som ser filmen. Subjektet er alle hovedpersonerne i filmen. Modstanderen er alle dem, som synes, at det der heavy metal noget er forkert. Fortællerknep. Der er en konflikt i filmen, fordi de unge er, som de er, og det er der nogen, som er imod. Der er en hindring i filmen i og med, at folk ser ned på dem, som går rundt i alt det tøj og hører sådan noget musik, fordi de er anderledes og specielle. Filmtekniske virkemidler. Filmen bruger meget hurtige og små klip. For det meste i filmen bliver der brugt stativ, zoom, og i starten og slutningen er der kørsel. Filmen bruger kun normalt perspektiv, og så er der så en scene, hvor man ser en af dem tage sin læderjakke på og sin nitter, hvor man så ser ham fra et frygtperspektiv. Og det synes jeg, det får ham til at virke sådan meget hård og stor og stærk og sådan. Filmen bruger alle beskæringer mindst en gang, så den har en scene med næsten alle beskæringer i. Der bliver brugt synkron og asynkron. De er med til at, hvordan passer de filmtekniske virkemidler generelt til hensigten med filmen. De er med til at fortælle de forskellige folks historier og filmens budskab. Tolkning. Et tema motiv i filmen kunne være imod, fordi alle de unge ikke er bange for at skille sig ud og være anderledes end andre. Et andet tema motiv kunne være venskab, fordi alle de der unge har et særligt venskab og sammenhold til hinanden, som man kan se i slutningen af filmen, hvor de alle sammen sidder og hygger sig sammen. Hvad er præmissen, hensigtet eller budskabet med filmen? Meningen med filmen var nok, at man ville vise den der særlige gruppe af mennesker, som bor på Agger. Fordi en gang var det underligt, at folk gik sådan klædt og gik så meget op i heavy metal. Jeg tror, at budskabet i filmen er, at man ikke skal være bange for at være sig selv, eller skille sig ud fra andre. Vurdering. Jeg synes personligt, at filmen er meget kedelig, og det er helt sikkert ikke en film, jeg ville have set, hvis det var, at vi ikke skulle analysere den. Filmen er nok god teknisk set til forhold af, hvor gammel den er, men hvis der er en film, der er lavet i vores tid, så vil den være rigtig, rigtig dårlig. Jeg synes, filmen underbygger sit hensigt og budskab rigtig godt. Jeg tror, både mig og alle andre kan bruge filmens budskab til noget. Perspektivering. Jeg har aldrig set noget, der minder om Heavy Agger. Og jeg synes, budskabet er klart noget, som man kan bruge og skildre fra sit eget liv. Jeg synes også godt, at man kan sammenligne Agger med Østbirk på den måde, fordi begge byer er meget lille, og på den måde synes jeg, at de minder meget om hinanden. Men jeg tror så også, at forholdet, eller sammenholdet i Østbirk er meget bedre end i Agger. Vi har ikke rigtig nogen, som sådan virkelig skiller os ud. Sådan. Ja. Men det var min analysering af Heavy Agger. Jeg håber, du kunne lide den, Kasper, og du må have en god weekend.